Det var i 2001, det der 13.3.2001. Der åbnede vi i Nykøbing her om i Jernbanegade. Og det var jo sådan lidt, jamen, kunne det nu bære alle de der ting, fordi der var jo store spillere herinde, og vi kom jo lidt ud fra landet der, og vi startede med 2, og så blev vi 3, og så blev vi 4, og så kunne vi ikke være derom. Så skulle vi jo til at finde nogle andre lokaler jo. Så det gik rigtig, rigtig hurtigt, så der er ingen tvivl om, at for os var det en meget, meget vigtig og en meget rigtig beslutning. For nogle år siden, jamen der havde vi jo 300-400 garanter, der skal vi ikke sådan forfærdeligt mange år tilbage. Jeg kan se, der står her, at vi havde ca. 480 garanter der for, ja det må så være 25 år siden jo. Og der ligger vi jo op på et sted mellem 16 og 1700 garanter. Og rigtig mange af de garanter er jo lokale garanter, altså det er jo folk, der bor her omkring i vores nærområde. Og når vi nu ved, at der bor måske 20.000 på Mors, så synes vi jo egentlig, det er ret fantastisk, hvis vi kan have næsten hver tiende som garant hos os. Det er vi ret stolte og ret glade for. For Slomonov Sparekasse i dag er jo stadig en lokal sparekasse, og det vi lægger vægt på, det er jo hurtig sagsbehandling, det er lokale beslutninger. Vi skal ikke ringe nogen steder hen for at finde ud af, hvad det er, vi mener, og hvad det er, vi ønsker at bakke op om. Vi skal ikke tjene penge, kortsigtede penge til nogle aktionærer, der står og rykker i os og skal have noget udbytte og sådan nogle ting. Altså, vi har jo det lange lys på. Vi kan godt tillade os at træffe beslutninger, der rækker langt ud i fremtiden. Vi træffer beslutninger, som er til fordel for kunden. Jeg har været utrolig heldig med mine kollegaer. Jeg har været utrolig heldig med mine bestyrelser. Det er jo dem, der trods alt har formet Sparekassen generelt, og jeg har så bare været så heldig at få lov til at være med i en periode. Der bliver nok et jubilæum mere om 25 år. Det bliver ikke med mig, jeg skal snakke med til den tid, men der skal nok blive et jubilæum igen. Og jeg håber også, at jeg kan få lov til at, om ikke andet, så møde op og deltage. Så jeg tror på, at det virker også om 25 år. Det er jeg sikker på.